Det er nemlig hingsten Zanzibar. Zanzibar AK. 3 års hingst. Han måler 173 centimeter i stang. Han er efter hingsten Sandohit med Fyrst Heinrich som morfar. Og det er Heiko Klausing, der sidder i sadlen her. Zanzibar, han vandt følskud i Lundbergen med en samlet pointsum på 9,8 ud af 10. Det er jo ikke så ringe, kan man sige. Og det er jo et hingstefølge, der er trukket, eller en hingst, der er trukket på den der fantastiske hoppestamme, der hedder Love Story. Love Story-stammen er jo en meget kendt hoppelinje, som har sportspræstationer helt op på højeste niveau, og en perlerække af kårede hingste. Zanzibar her var til finale og blev 6. bedste følge på tværs af alle forbund i Tyskland. Sandohit kender rigtig mange af os jo selvfølgelig, fordi han har den alder, han har. Men han ligger faktisk nummer 2 lige nu på FIs verdensrangliste for dressur. Og Fyrst Heinrich er heller ikke ukendt. Det er jo en hingst, der som morfar stempler med ridelighed, godt temperament og oftest en fantastisk skridtbevægelse, kommer vi til at se lidt mere til. Og som oldefar, der har vi ranglistens nummer 1, nemlig Dineo. Så det er en guldrandet afstamning, der triller rundt herinde. I stammen findes der jo en masse hingste, Sir Diamond, De Camerone, Froskønig, Jazzmate, Hot Story, First Love, Rubin Extra, Special Agent, og jeg kunne blive næsten ved. Zanzibar er i torsdags blevet kåret i Dansk Varmblod, og i morgen der triller han til Tørring, der skal han til sådan en 14-dags test, og så kan han bruges herefter. Jeg skal måske også lige tilføje, at Zanzibar han er i bedste røntgenklasse, helt uden anmærkninger. Ja, Dennis. Frisk ung dreng her. Ja, igen, det er sjovt at se. Her får vi jo en ny ung hingst ind. Og igen, en hest med masser af mekanik. Den her, den er sådan lidt... Det jeg vil sige, der er mere mekanik på nuværende tidspunkt. Hesten, den... man kan ligesom forestille sig, at den bliver på længere sigt hurtig i kroppen. Der er masser af mekanik i traven. Der er noget op-ned-tendens i den. Så her med traven, jamen, hvor den anden den var måske sådan lige en lille smule mere afbalanceret i traven endnu, men den her, der er masser af mekanik i den. Og her i galoppen, en kæmpe stor galop, som hesten selvfølgelig lige skal lære at balancere i. Jo større galoppen er, jo sværere er det jo som ung at ligesom styre de her store bevægelser. Men fantastisk, at en så ung hest kan gå rundt i sådan en balance, og I se bagbenen, de kommer langt ind under hesten. Den tager fin bæring på bagbenene her. Super galop. Og når der bliver reddet frem på hesten, jamen så længere hesten sig. Og allerede i hjørnerne nu kan man se, at hesten den ligesom tager bæring på bagbenene. Og her igen overgang ned i travhesten, den slapper af. Den går med god smidighed og dejlig brug af ryg her i traven. Ja, det er flot, at man kan på så ung hest få den til at komme op og spille, og så slappe af på den måde. Og igen her i skridt, slapper af med det samme. En stor skridt, hvor hesten går igennem hele kroppen. Og det med skridten, det er jo, at vi gerne vil have et samtidigt benpar. Det laver et tydeligt V, men alligevel også laver en stor overtrædning. Og igen her, I kan se, hesten den har en utrolig stor skridt, den laver tydelig V og går med en stor overtrædning. Og det er flot, at sådan en ung hest den allerede nu kan koordinere det på den måde. Og vi får alt travlt lidt igen, og måske den kan klare lidt musik til.
og fin mekanik i den her. Jeg synes, vi giver den en hånd. Fordi jeg er, som var sidste år, så vi kunne huske, at den her prægtige hængs blev vist for hånd. Den blev så uddannet i løbet af efteråret, gjort klar til forbesigtigelse i Tyskland her på stedet. Og så er den jo så senere blevet reddet til, og Heiko har gjort et fantastisk stykke arbejde, Lone. Jeg vil også gerne knytte et par ord til den her hest. Det er en af de heste, jeg har købt som føl. Jeg så den på Facebook, sjovt nok, og så sagde jeg bare, den skal jeg bare have. Og så skyndte jeg mig at skrive til opdrætteren, om den var til salg, og så skrev jeg lidt om det. Og så købte jeg den ubeset, og det vil jeg sige, det har jo været et fantastisk godt køb. Og det her er jo et eksempel på en hest, som er kommet her til stutteriet som føl, og hvor at Maria og Christian Springborg, han er på vej fra Aalborg, han er stadigvæk ikke kommet, har gjort et fantastisk arbejde, og nu tager Heiko over. Heiko har spurgt, om han må beholde den, fordi at, han vil gerne starte i restete, og han tror, han skal til Warendorf til bundeschampionatet på den også. Men det må vi jo lige diskutere lidt. Jeg tror, at Kristin, hun kan bære Heikos champagne, fordi at, jeg håber, vi får meget at fejre med den i fremtiden. Thank you, Heiko, for great work and coming here. Og så kom han, Lone. Tak til Zanzibar og Heiko Clausing her for en flot fremvisning. Vi går lige så stille videre i programmet. Skal vi nemlig se en hoppe. Vi er lige ved at fange den nede på marken, tror jeg.